At vi allerede kan skrive episode 8 i titlen på de her kongerne af Premier League, synes jeg faktisk er rimelig vildt i sig selv. Jeg har gjort lidt mere ud af at få den ud noget oftere. Nogle gange er det stadigvæk, I ved, det er ikke helt altid, det går så godt stadigvæk, men det er bedre end sidste år i hvert fald. Lad os bare, det kan vi godt blive enige om. Come on, please. Vi har så i dag, som I kan søge her, en kamp på hjemmebane mod Brighton, som vi skal spille. Jeg stillede jer spørgsmålet i sidste episode, om jeg skulle tage, pressekonference med inden hver kamp, eller om det kun var, sådan, I ved, inden de lidt større kampe mod større modstandere, eller hvad kan man sige, cupfinale osv. Og det var faktisk meget splittet. Der var nogen af jer, der mente det ene, nogen af jer mente det andet. Jeg tror dog, der var lidt størst stemning for, at det blev før hver kamp, fordi så lever man så ind i rollen, hvor der er en, der skrev, og den kommentar fik en del likes også. Så det er altså det, vi gør. Vil jeg sige, hvis jeg vidste, hvordan vi kom ind på det nu, fordi jeg kan trykke spil kamp, og jeg kan ikke rigtig sådan gå ind på noget presse mod her, så det ved jeg ikke. Så altså, hey, jeg vil gerne gøre det, men jeg ved faktisk ikke, hvordan man gør. Hvis der er nogen af jer, der ved om det er meningen, eller om der er et eller andet, jeg skal gøre, så lad mig lige høre det ned i kommentarfeltet i hvert fald. Det vil så sige, at vi må desværre undvære det i starten af den her kamp her, sådan at det er bare, i stedet skal vi ind og have sat en holdopstilling. Måden, som vi vælger at stille op på i kampen her, det er altså sådan her. Kepa på mål, Trent, AC, Rüdiger, Tesen i forsvaret, Kante, Jorginho, og så får Loftus-Cheek lov til at få muligheden for start her. Vi kører altså op foran Kai Havertz, synes jeg, han har virkelig gjort det godt de kampe, han har fået indtil videre for, så derfor fortsætter vi selvfølgelig bare med det. Tammy Abraham på toppen, og selvfølgelig Jadon Sancho, det store indkøb, vi lavede her til sommer, får lov til at starte på venstre kanten. Så mere der faktisk, jeg kan sige, vi skal bare i gang med kampen. Fucking godt vundet det der, hold da op. Loftus-Cheek lægger den lige af. Skudmuligheden der. Ah, okay. Jorginho her. Ja, okay. Fin bold, vi får videre til Chami her. Løbet igen, Jorginho. Okay. Vi kommer ind til den her måske. Jadon Sancho. Skud. Rammer stolpen. For helvede, det er ellers godt opspil, vi laver. Spiller en kort her. Sancho. Kan vi lige få den ud til Jorginho? Ja, det kan vi faktisk godt. N'Golo Kante her. Det er, ikke, ja, det er selvfølgelig ham, der får den. Så spiller vi den faktisk godt ind til Loftus-Cheek, men der bare er slet ikke nok saft og kraft i det spark der. Og bliver altså flirtet til halvleg her simpelthen. Okay. 0-0 stadigvæk. Det er, ikke, altså det er fuldstændig os, der har alle chancerne, alt spillet og sådan noget der. Men vi skal selvfølgelig gøre det bedre her. Vi skal komme foran, specielt med den chance, vi har med Jadon Sancho. Om der er noget, jeg føler, vi kan gøre, det ved jeg sgu ikke engang rigtigt, om der er. Jeg føler, at Kai ikke fungerer rigtigt som en højre kant her. Måske burde det være bedst at smide ham. Altså måske burde jeg faktisk prøve nogle andre formationer af en gang imellem. Men det er selvfølgelig, det er en helt anden snak. Det må vi tage til den tid. Føler dog lige, vi burde tage en Kovacic i stedet for Loftus-Cheek først og fremmest. Godt spillet det her faktisk. Oh, Kovacic lige kommet ind. Ja da, lad os bare prøve sparket. Kovacic, nej, den går forbi målet. Det er ellers sindssygt godt lavet, mand. Det satte vi ud efter den der. Okay, det er så heldigt, at deres angriber sparker den 5 milliarder meter over mål. Ja, det er lækkert. Spiller vi den på det rette tidspunkt? Der er ikke offside på Kovacic. Ligger den af her til Mabel og ham? Come on, ja tak. Vi gør det, mand. Efter 72 minutter spillet her. Hold nu op, det er faktisk en sindssygt god bold i dybden af Kai Havertz. Det er selvfølgelig sådan, han ikke rigtig kan få credit for assisten. Jeg tager ikke nogen chance der, specielt ikke med Kovacic. Ligger han altså bare i til Tammy, og det er også fair, at han får sit mål her. Det har han sgu fortjent, synes jeg. Efter han faktisk ikke rigtig har scoret så meget for os. Jeg kan ikke huske, at man sådan rigtig har scoret. Vi kommer foran i den her. Sindssygt vigtigt her. Og vi skal selvfølgelig lige have lavet nogle udskiftninger, nu vi er i gang her. For der er så småt et kvarters tid tilbage af kampen, og det er altså først og fremmest en Mason Mount ind i stedet for en Jorginho, og så kører vi, tænker at vi kører en Pulisic ind i stedet for Jadon Sancho. Kæber med bolden i hænderne her, og ja, vi sparker den vel bare op, og så bliver der også fløjtet af. Puh, ja, vi slipper med skrækken her, det er ikke fordi vi nødvendigvis spiller en særlig god kamp, men altså, vi vinder, vi får de 3 point her, og Brighton er et hold, jeg føler vi skal slå 10 ud af 10 gange. Tammy Abraham bliver matchvinder her, stærkt at se, lækkert at vi får ham i gang også, selvom det var et tomt mål, men altså, hey, oh well, igen, endnu vinder vi, 3 point mere på kontoen, I'll take it. Det er selvfølgelig tid til det sædvanlige interview, vi gør efter kampen, det kan vi heldigvis selv vælge, om vi vil stille op til eller ej. Tillykke, I forlænger sejrsteamen med dagens kamp, hvor længe regner med at fortsætte sådan her, se, det er det. Vi kan gå hele vejen, jeg fokuserer på at få succes på den lange bane.
æren tilfalder mine spillere. Jeg vil sige, at jeg fokuserer på at få succes på den lange bane. Jeg er ikke alt for optaget af resultatet i vores næste kamp. For mig handler det om at få succes med Chelsea på den lange bane, og det er selvfølgelig også rigtigt nok. Vi kan have så lang en sejrsteam som overhovedet muligt. Det er fuldstændig ligegyldigt. Vi skal bare, altså i den lange ende handler det bare om, at vi skal vinde nogle trofæer. Og det er forhåbentlig det, vi kommer til at slutte på sæsonen. Nu skal vi se her. I scorede det afgørende mål. Hvordan oplevede du kampen? Tid til at fokusere på vores næste kamp. Vi burde have afgjort kampen. Vi spillede bedst. Der er ikke så meget at sige til det. Selvfølgelig var vi bedst. Klart det bedste hold. Altså, Brighton havde ingenting. Okay. Altså, lad os bare lige hurtigt blive enige om det. Så lad os egentlig bare sige tid til at fokusere på næste kamp. Vi skal bare videre, videre, videre i teksten. Opgaven blev klaret, vi fortjente pointene i dag. Jeg er ikke interesseret i at analysere dagens præstation. Vi har allerede blikket rettet mod næste kamp, og det synes jeg er et fuldstændig perfekt svar at give i den situation, der er. I vandt med et enkelt mål, var Brighton har valgt med sit fleste anser. Okay. Jeg prøvede at læse hurtigt, men jeg følte ikke rigtigt, at det fungerer. Jeg tror, det, der basically blev spurgt om, det var sådan lidt sådan, I vandt kun med et mål. Var det måske lidt en svær kamp? Eller der står her, det var en svær kamp. Alle kampe er forskellige. Det var en god kamp. Slet ikke. Og her må jeg bare sige, at alle kampe er forskellige. Altså, vi tager intet for givet og giver altid alt, hvad vi har i os. I hver eneste kamp, uanset hvem vi står overfor. Det er selvfølgelig også rigtigt nok her. Igen, det er sådan lidt et kedeligt svar. Sådan et rigtig typisk managersvar at give. Men altså, nogle gange så flækker du din modstander. Nogle gange så taber du overraskende din modstander. Og andre gange så er du nødt til at tage sådan nogle nemme 1-0 sejre. Men det virker. Og her kan vi få lov til at deltage i et pressemøde. Vi har altså hjemmekamp her mod Valencia. En kamp, vi desværre tabte i virkeligheden. Det skal vi selvfølgelig have revancheret her. Så det er altså det, vi er ude på. Men først og fremmest er der selvfølgelig et pressemøde. Igen, I har sagt, at I gerne vil have det med. Der var en større stemning for, at vi vil have det med hver kamp. Så selvfølgelig, når jeg har muligheden for det nu, jamen, så gør vi det selvfølgelig. Fortsætter i sæsonen i UEFA Champions League med endnu en sejr. Damn, lige på hårdt journalistspørgsmål, der er fair nok. Lad os se. Vi er nødt til at bevare fokus. Vi er klar presset. Selvfølgelig. Vi er nødt til at bevare fokus. Vi må bare forsøge at holde fokus og sørge for at udnytte chancerne, når de opstår. Ja, altså jeg ved ikke, hvad skal jeg ellers svare til det der? Altså det, ja. I vandt en knippen 1-0 sejr i sidste kamp. Har I det, der skal til for at score flere mål i dag? Holdene ser rimelig lige ud på papiret. Okay. Vi skal score flere mål, inden det ændrer sig. En sejr er en sejr. Jeg vil sige, intet ændrer sig her. Vi angriber kampen mod Valencia CF, som vi plejer. Vi vil altid gerne vinde. Det har ikke ændret sig. Og det er selvfølgelig også rigtigt nok. Altså, vi går ikke ud for at sige, at vi skal spille noget godt fodbold, og vi skal vinde med 4-5 mål hver kamp og sådan noget der. Altså, vi skal bare vinde vores kampe. Det er det, det handler om, og det ved vi alle sammen godt ultimativt også. Så om det bliver en lorte sejr, vi lige hiver hjem i sidste minut, I'll take it. I har været flyvende på det seneste. Kan holdet fortsætte med at levere på dette høje niveau? Vi kan gøre det endnu bedre. Ja da, eller vi må ikke lade os distrahere. Og selvfølgelig så er det åbenlyse svar her. Vi må ikke lade os distrahere. Resultaterne har været virkelig gode på det seneste, men vi skal passe på, at vi ikke mister fokus. Der venter nogle svære opgaver forud, men hvis vi bliver... Come on, man. Giv mig tid til at læse. Come what? Okay, EA, det... Fix it, man. Oh well. Man kan sige, men det er selvfølgelig også rigtigt nok, og det er også faktisk også det, Frank Lampard siger i virkeligheden omkring Chelsea, det her med, at ja, det er godt været, at vi er ude på en god sejrsteam lige nu, og det fungerer, og det kører, osv., men derfor er det stadigvæk sindssygt vigtigt, at vi ikke bare tænker, det er bare for let nu, vi flyver bare igennem det, vi er stadigvæk nødt til at gå ind til hver enkelt kamp med præcis det samme mindset, ligegyldigt hvad. Anyways, vi skal selvfølgelig bare ind i kampen her, og vores holdopstilling, den er altså sådan her. Kepa på mål, Trent, AC, Rudiger, Thiessen i forsvaret. Ingen forskel i forhold til sidste kamp, og det er ren og skær, fordi at, jeg ved godt, det var mod Brighton, men stadigvæk, det var en god defensiv præstation, så der er ikke nogen grund til overhovedet, at vi begynder at lave ændringer dernede. En ændring, jeg dog har lavet, det er altså på midtbanen. Vi kører selvfølgelig Kante og Jorginho, men Kovacic får lov til at starte den her kamp, fordi da jeg skiftede ham ind ved halvlejen i sidste kamp, der var han først ved at score næsten lige med det samme, men han lagde os op til Tammy Abrahams sejrs mål, så derfor synes jeg 100% han har spillet sig tilbage direkte ind i startopstillingen. Ikke at han var ude af den til at starte med, men nu har han i hvert fald givet mig en 100% klar grund til at starte ham. Batshuayi tilbage i startopstillingen her. Tammy Abraham, jeg ved godt, han scorede sejrs målet, men han var meget træt, så derfor får Batshuayi lov til at spille, og han har sådan set også gjort det fint hver gang, så det er der ikke noget imod overhovedet. Sancho tilbage på højre kanten, fordi at Pulisic skal spille på venstre kanten. Vi har Havertz med på bænken stadigvæk, og vi har faktisk også en Hudson Odoi, så måske kan han komme i spil. Nu får vi at se.
Godt spillet det her. Vidas Batshuayi får den lige prikket. Faktisk meget vigtigt, vi gør det. Har vi nogen med? Nej, vi prøver sgu selv med Batshuayi, skulle lige til at sige. Men så... Shoshino? Hvad skete der der, Shoshino? Hallo? Oh no. Forsvar? Oplever vores forsvar? Hallo? Oh no. Not good. Not good. Not good. Keeper? Stærkt taget. Oh ja, en omgang. Den går bare ikke ind. Nej, hvor er det bullshit. What? Først og fremmest, hvor blev mit forsvar af der? Hvordan fuck kan det stå så højt op? Og for det andet... Oh my god, okay. Well, FIFA, når det er bedst. Tag jeg også bare kort her, Jadon Sancho. Finder en Jorginho, videre til Kante. Han kan godt sparke Kante. Det er ikke lige ham, man vil have til det måske. Jadon Sancho har den igen her. Batshuayi... Vi kommer faktisk udenom der. Stærkt af Batshuayi. Faktisk lige ved, vi får posten med os. Stærkt det der Trent. Virkelig godt spillet. Sancho kommer her i dybden. Lægger ned til Pulisic. Afslutningen. Der skal mere til. Og så bliver der fløjtet til halvleg her. God damn. Valencia foran 1-0 her. Jeg synes faktisk, det er virkelig ufortjent. Det er godt nok os, der har siddet på faktisk alt. Os, der har haft alle de store chancer og så videre. Og generelt største mulighed for at kunne spille os igennem. Valencia scorer på et enkelt bullshit-mål. Sådan er det. Jeg føler heller ikke, at det vil give nogen mening at lave nogle udskiftninger endnu faktisk, fordi det kører så godt, og det handler faktisk bare om, at vi skal have bolden i kassen. Hold da kæft, en bold, mand. Hvad sker der lige der? Indlægget der er så tæt på at gå ind. Heldigvis er Holsted latterligt underpowered i år. Hold da op, hvor skal han hætte den der ind. Godt spillet det her. Kovacic ser også en... Jadon Sancho kommer igennem her. Skal vi gøre det til et Jadon Sancho? Afslutningen der. Ja tak, Jadon Sancho. Hvor er det så perfekt sparket ind. Det var ikke min hjemmel. I'm sorry. Det var ikke det, jeg ville have gjort. Oh well. Okay, hey. Når jeg ikke laver en Mbappé-jubelscene, så er det vist kun på sit plads, at vi laver et dab i stedet for her. Sindssygt godt afleveret i typen af kurs. Det er også et fantastisk løber til Jadon Sancho. Og den der afslutning, der er altså, den fejler jo bare ingenting. Sindssygt godt og køligt sparket ind også. Low driven helt over i det modsatte hjørne. Og 1-1 er vi så kommet på nu. Det er sgu godt spillet det her Valencia. Faktisk virkelig farligt. Gates her kommer sgu igennem. Hvor er det sindssygt godt taget, Kepa. For satan. Det er så lækkert. Pulisic kommer udenom her næsten. Vi har den lige med Jadon Sancho der. Ja, det er ikke dårligt. Kan vi gøre det til 2-1 her, Jadon Sancho? Hvor er det sindssygt. Hvor er det vildt, at vi kommer på 2-1 her, mand. Vi var så tæt på at komme bagud igen der, men en vanvittig redning af Kepa redder os her. Sindssygt heldigt, vi kommer igennem med Jadon Sancho der. Jeg tager det gerne, det var slet ikke det, der var meningen. Igen low-driven ind i modsatte hjørne på en, ja, en mod målmanden, og Jadon Sancho her, 2 mål nu. Så fedt at se. Selvfølgelig er så også på sin plads nu, at vi lige skal have lavet nogle udskiftninger her. Jadon Sancho, han skal selvfølgelig have lov til at blive klappet af banen, hvilket han kommer til også her. Sætter, Hudson-Odoi i stedet for, selvfølgelig vigtigt, at han får nogle minutter også. Og så kører vi altså en Kurtzuma ind i stedet for en AC her. Jorginho, det er vigtig bold her. Vinder den, sender ned til Hudson-Odoi her, og... My man, Hudson-Odoi, gør det til 3-1 her. Vi får ham altså sat ind her. Så lækkert spillet her, Jorginho i dybden til Hudson-Odoi her. Den igen, altså en mod keeperen, laver en low-driven i det modsatte hjørne. Den slår altså bare ikke fejl. Det er faktisk sindssygt godt afsluttet af Hudson-Odoi her. Og så kan vi selvfølgelig også lige få lavet den allersidste udskiftning her. Emerson er en spiller, der generelt ikke får så meget spiltid efter, at efter en Alex Telles er kommet til. Vi sætter ham altså ind på højre bakken her. Jeg ved godt, han er venstre bakken, men det er fordi Trent Alexander-Arnold er sådan rimelig træt efterhånden, så det er det, vi gør. Hvor er der frit over modsat her til Pulisic. Spiller den altså i dybden her. Skal det være 4-1 nu? Skal det være 4-1? Ligger den af til Batshuayi der, som... nej, what? En redning af Cillessen, mand. Hvad sker der? Hvor er det sygt.
sparker den på det. Det går selvfølgelig lige på, men nøj, hvor kommer han hurtigt ned, og en stærk hånd til at få den puffet helt ud over baglinjen der. Hvor er det sindssygt taget? Vender bolden her, fyrer den vel bare op og fløjtet af. Måske ikke nu? Okay, der blev det så. Fair nok. Vinder 3-1 her mod Valencia. Holy shit, man. Det var ikke nemt. Det kan godt være, at 3-1 ser sådan forholdsvis dominerende ud, men altså, vi var bagud 1-0. Kommer på 1-1, og Valencia er så tæt på at score til 2-1, hvor Kepa laver en redning af dimensioner. Jadon Sancho her, man of the match, uden tvivl, 2 kasser af vores redder her. Manden, der kommer ind i stedet for ham, Hudson-Odoi, gør det så også lige til 3-1 her, så det er, det kan godt være, at vores angriber ikke får scoret her, altså Batshuayi, men at det, vi faktisk også får nogle andre spillere på banen, det er virkelig, virkelig et positivt tegn, hedder det. Vi kører interviewet her. Kante fortsætter sin gode stime. Hvor tilfreds er du med dagens præstation? Det skal lige sige, Kante han bare vanvittig god i dag. Han var over det hele på banen, ligesom vi kender ham i virkeligheden. Chiara, I'm sorry, ikke lige nu. For helvede, kat. Han fortjener ros. Fortsæt det gode takter, eller tag lige en slapper. Han fortjener ros 100%. Han var så god i den her kamp her. Kanske, det ser I selvfølgelig ikke, fordi ja, I ser jo kun mål og highlights osv. Der ser man ikke rigtigt alt det defensive arbejde, som Kanske render og laver. Sancho blev den helt store heldige dag med 2 scoringer, der sikrede sejren. Nogle kommentarer. En virkelig god præstation. Vi kan ikke bare sætte på individuelle præstationer, eller en imponerende præstation af Sancho. Selvfølgelig, altså, vi er nødt til at pay respect her. Jadon Sancho, altså, det er derfor, vi hentede ham ind til at spille de her store kampe, for at afgøre de store kampe for os. Det gør han i den grad i dag. En imponerende præstation af Sancho. Jeg er så imponeret over, hvordan Sancho spillede i dag. En suveræn præstation, og det må vi også være ærlige at sige. Det var der 100% der. Det var ikke meget, der skilte jer Valencia CF før denne kamp. Tydeligt nogensinde på, om I ville vinde. Chelsea vinder altid. Okay. Rolig nu. Rolig nu. Vi er langt fra perfekte. Vi forbereder os altid på det værste. Selvfølgelig her. Vi forbereder os altid på det værste. Vi var ikke alt for bekymrede, men der var helt sikkert nogle tvivlsspørgsmål. Derfor var det også dejligt at vinde, og sådan er det selvfølgelig også specielt Valencia. Vi ved, at det er et giftigt hold at spille imod, men vi kommer altså ud med de 3 point her, så det er bare så lækkert. Anyways, vi har en kamp tilbage i den her episode her. Det er altså på udebane mod Southampton her. Så der er ikke så meget at sige faktisk. Lad os bare komme i gang med kampen. Jeg vælger lige at vise jer holdopstillingen herinde faktisk. Det gør jeg ikke normalt, men det er simpelthen fordi, at det er lidt spændende, fordi jeg skal lige vise jer bænken, jeg har taget med i dag her. Først og fremmest holdopstillingen Kepa, Trent, AC Rüdiger og Emerson simpelthen. Igen, jeg vil bare gerne få roteret, også fordi Southampton er et hold, jeg føler, vi godt kan slå sådan forholdsvis komfortabelt anyways. Så derfor synes jeg, det er fint, at vi får givet ham lidt spilletid også. Vi kører Kante, Jorginho og Mount den her gang på midtbanen. Og så har vi altså Sancho, Tammy Abraham, Pulisic oppe foran. Som sagt, vi kan se bænken her. Jeg har taget nogle af de lidt yngre spillere med, der faktisk ikke generelt får så meget spilletid igen. Her kører vi altså Reece James, Tomori, Bakayoko faktisk har jeg også med. Og så har vi selvfølgelig Kai Havertz på bænken her. Hudson-Odoi spillede godt i sidste kamp, da han kom ind. Kan være, han har noget at byde på igen her. Og så kører vi så også Michy Batshuayi, som er sådan lige, du ved, hvis vi lige har brug for et mål, så er det altid godt lige at kunne sætte ham ind. Det er dårligt at gøre, da jeg skal faktisk lige have Sumar i stedet for Asa, fordi Sumar heller ikke spillet i lang tid, og han fortjener at få lidt spilletid igen. Så vi kan altså se det her igen. Det kunne være fedt, hvis vi kunne få nogle af de her spillere i spil, fordi igen, det er ikke altid, de får chancen, så nu er der en mulighed for, det kunne det være lækkert at se, men nu må vi se, hvad der sker. Godt spillet her, Jorginho. Ja, det er lækkert. Rigtig godt spillet her. Mason Mount kommer ind i banen her. En lille dragback her. Det er faktisk lige ved, at det bliver farligt, fordi den bliver rettet af. Men det er altså Foster, der lige får den puffet over baglinjen. Det, han får ikke helt udført sin dragback der. Jeg synes, det lignede engang, den blev rettet af faktisk. Det lignede bare et meget svagt skud. Oh well. Godt spillet faktisk Southampton her. Wow, de kørte den eddermame godt rundt Southampton her. Fair play for afslutningen af stedet her, men selvfølgelig også en afslutning, som Kepa selvfølgelig skal tage. Godt spillet her. Kante, det er altid Kante, der får den der. Han kan bare ikke sparke. Puha. Gabe, man, er der sindssyg. Der sker ikke meget i den her kamp her. Det er os, der ikke rigtig kan få sat så mange angreb igennem her. De står virkelig godt Southampton, og lige så de har bolden, så kører de den for det meste bare rundt, indtil de sådan har en okay mulighed for at afslutte på den. Ja, det var en kedelig halvleg indtil videre. Hold da op, mand. Det hjælper ikke, jeg sidder og træt i forvejen.
oh well. Vi skal have nogle udskiftninger her. Mason Mount, det har ikke været hans kamp. Sådan er det. Der er ikke så meget inden for en. Vi skal selvfølgelig bare have en Kai Havertz ind i stedet for. Ah, det er godt spillet. Che Adams her, afslutningen. Lige på Kepa. Puha, et kvarter tilbage i kampen her. Stadigvæk ikke nogen, der har scoret endnu. Stadigvæk en pissesyg, røvsyg kamp. Jeg tænker det nu, vi skal have prøvet nogle ændringer her. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at prøve en 4-1-2-1-2 smal information, jeg har haft stor succes med i Food Champions blandt andet. Hvor vi altså simpelthen vælger at køre en Kai Havertz op på toppen her. Og hvis vi så lige fyrer måske en Hudson Odoi i en offensiv midt der, og Reece James ind i stedet for Trent, så vi har noget lidt nogle kræfter, der kan komme lidt, altså man kan sige, eller nej, ved du hvad? Se, det er det der problemet, ikke? Det er det, der er så synd nu, fordi nu har jeg endelig taget sådan en som Reece James, jeg har taget Tomori, jeg har taget Bakayoko med. Men jeg tror måske faktisk, jeg er nødt til at sætte Batshuayi ind i stedet for Tammy Abraham her, fordi vi skal bare have noget fart op foran, vi skal simpelthen ind og vinde den kamp her, så det er trist. De skal nok få deres chance, bare roligt, men ja, det er ærgerligt, at det skal gå ud over dem sådan her. Sådan er det. Okay. Det, ja, vi kommer sgu bare igennem her. Nej, Kai Havertz, come on. Hudson-Odoi. Lægger den af til Michi. I dybden. Jadon Sancho. Indlægget til Kai Havertz. Nej, Kai, hvordan kan du ikke ramme bolden der, min ven? Kante her, og igen er det bare Kante. Fyrer den bare 20 meter over mål. Hvordan er Kai Havertz misser bolden der? Det forstår jeg simpelthen ikke. Godt spillet det her. Videre til Kai Havertz. Kom så, Kai. Så er det nu, du skal redeem dig selv. Træk ind i banen her. Så afslutningen. Nej, den skal måske lidt længere op i hjørnet. Okay. Bliver taget. Vi har stadig muligheden her. Nok også sidste chance. Lægger den af til Callum Hudson-Odoi. Ind til Emerson her. Spørgsmålet om vi kan komme til en afslutning her. Eller vi lægger den af til en Zuma simpelthen. Kai igen her. Igen taget af keeperen. Nu er vi altså nødt til bare at smække den ind over her. Ellers er jeg bange for, at der bliver fløjtet af. Lægger den ind. Michy Batshuayi kan ikke komme op på den her. Kan vi vinde den igen, Emerson? Come on. Kommer først på den der. Kommer igennem her, Emerson. Hvor er det sygt. Og selvfølgelig er det bare Emerson med sit højre ben, der skal afslutte den der. Og spørgsmålet om der ikke bliver færdigt, det gør der også. Nej, det er bare løgn, det der. Vi skaber sgu chancen. Det må jeg trods alt give os selv. Efter vi skifter til den nye formation, laver udskiftningerne der, så får vi virkelig brudt Southampton ned, og jeg kan godt mærke, hvis vi havde enten lavet udskiftning, jeg tror, vi skulle have lavet udskiftningerne lidt tidligere, fordi hvis vi havde haft en bare 10-15 minutter mere, så havde vi 100% scoret et mål her. Igen, vi har sgu chancerne til sidst. Emerson falder, ja, igen, søn lige til ham, til hans højre ben endda, når han er venstre benet. Der er vi uheldige, men sådan er det. Vi smider altså point for første gang i, jeg ved ikke, hvor lang tid. Det skulle ske før eller siden. Sådan er det. Men som altid stiller vi op til interviewet her. Jeg kunne forestille mig, at det blev en lille smule kritisk nu, hvor vi rent faktisk ikke vinder vores kamp. Chelsea i øjeblikket ubesejret i en længere periode og har kun spillet uafgjort en enkelt gang i de sidste 0 kampe. Hvad? Okay, that didn't make any sense. Nice EA. Nice lad. Vi bliver simpelthen spurgt her, fortsætter nu på sig Steam. Okay, jeg sidder og tænker her, det bliver så kritisk, vi har lige sat point til mod Southampton. Og så er det bare sådan lidt, hey man, I godt kørende, I har ikke tabt endnu, og sådan noget der, okay, fair nok. Fortsætter nu besejret Steam. Steamen fortsætter, vi går ikke så meget op i det, eller Chelsea er umuligt at slå for tiden. Jeg synes ikke, at der er nogen af de her svar her, jeg rigtig synes er fede svar. Vi er nødt til at sige, at vi går ikke så meget op i det. Jeg gider ikke at stå og være højrød i et interview her. Vi siger simpelthen her, at Steam afsluttes før eller siden, så det er vigtigt, at vi ikke går for meget op i det, når det sker. Det er selvfølgelig også rigtigt nok. Det har vi ret i der. De fleste fans forventede en sejr i dag, fordi Chelsea anses for at være det bedste hold, alligevel endte det uafgjort. Om vi har nogle kommentarer til det. Jeg tror ikke på markader som bedre eller dårligere. Hårdt tjente lærepenge, vi skal nok lære dem. De spillede bedst. Okay, i hvert fald ikke sige, at de spillede bedst. Det gjorde vi helt klart. Jeg vil sige, hårdt tjente lærepenge, vi skal nok lære dem. Og det synes jeg er fint. Igen, vi har lært af vores fejl her. Vores fejl er, at vi skal blive bedre til at afslutte vores chancer. Altså, for fuck's sake. Sådan er det. Sidste spørgsmål her. Gik ind til kampen med ambition.